Hvad så alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi ind og se FC København mod Atalanta i Parma i Italien. Så ja, solen skinner. Her er lige pt. 31 grader, og klokken er 9:30, så ja, vi er i gang. Vi har taget hul på en cola og sådan noget, så ja, vi skal have en taxa ind til Vandland, som der er sådan ordentlig fede rutsjebaner. Jeg tror ikke, jeg kan min mobil der med desværre, men eller sådan noget, men ja, jeg tror bare, jeg vlogger det. Så ja, i dag skal vi nu se FCK mod Atalanta, og vi har lige boet på det her hotel, og nu skal vi ud, fordi vi skal i Vandland, og så ja, tror jeg, vi skal være der, og indtil vi skal have lidt frokost, og så er det tid til, vi skal over på stadion og mødes med de andre og have aftensmad, ind og se kamp og sådan noget, så ja, det bliver en rigtig hyggevlog, men til sidst kommer FCK og Atalanta. Så ja, vi har lige tjekket ud for værelsen. Ingen teknikker, så ja. Så er vi ude og kører taxa. På vej hen til det der badeland, og vores badebold er her, så... Juhu! Så er vi på vej hen til det der badeland. Så er vi simpelthen inde i vandlandet, og vi har været her i noget stykke tid. Og ja, nu skal vi over hen is og sådan noget, men det er rimelig big, som I kan se, der er en... Der er to rutsjebaner, en på hver side, en hvid og en hvid, og så er der en blå i midten. Og så er der sådan et børnebassin, og så er der to almindelige bassiner. Og sådan noget, det er dernede også, og deroppe og sådan noget, så ja, har jeg sygt mange ting. Og hvad skal vi over her nu? Skal jeg is? Ja, man, det glæder mig. Vi glæder os fucking meget. Og så om en time cirka, der skal vi mødes med alle de der FCK-fans. Så, yes. Så ja, en rutsjebane der på venstre side, og så en rutsjebane på højre side, og så en rutsjebane i midten. Og den i midten, den blå, den er oven i grineren, og den ude til højre, med alle de der sving. Den der er oven i grineren. Så ja, nu skal vi over have is. Hvad er det? Biscuit? Yes, biscuit. And one maxicorn. Nu skal vi have is. Water. Hvad? Du vil ikke have is? Det er gelati latte. 6, 10, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, 10. Så vi betaler for is. Ice cream and water. Ice cream. Så ja, så vi købte is. Strawberry. Amarena. Så har vi fået en is. Ja, jeg har fået ræve. Det er maksimum. Så ja, så er vi fået is. Færdig. Så ja, nu har vi alle sammen spist is, og nu er vi på vej til, at vi skal over og klæde om, og om en halv time skal mødes med FCK'erne. Så ja, nu skal vi over 5 års tøj og tasker, så skal vi ind og bade og klæde om, og så skal vi lige over til stadion, og det ligger lige herovre, så ja. Den er rutsjebanerne. En der, en i midten, og en ud til højre. Så ja. En der, en i midten, og en ud til venstre. Så ja, nu skal vi over, nu skal vi ind i bad og sådan, og så skal vi mødes med FCK'erne om en halv time, så ja, vi går ind i bad nu. Så er vi simpelthen lige været i bad og fået FC-tøjet på. Yes. Vi har fået bukser på med FCK, og jeg har så fået trøjen på, og så pandebånd og FCK og hasteklæde. Ja. Så ja, vi har lige været i bad, og herude er lejlandet, som I, eller det der badeland, så ja, men... Noget vi har faktisk ikke at fortælle jer, det er, at vi kan se stadionet herfra, hvor det er. Så ja. To sæk, vi skal lige om og se, så det er, vi kan se det. Så ja. Men vi kan simpelthen se fodboldstadion. I ser, nu er vi her ved Løvandlandet. Derovre er rutsjebanerne og sådan noget. Så ja. Men ja. Er I klar? Det der stadionet, det er over med de der lysmaster, og det der tag, I kan se, det er stadion, vi skal over på nu. Vi skal mødes om cirka et kvarter og sådan noget. Så ja,
for sig FC. Ja, det er en af børnelandet, som I kan se. Så ja, så går vi ud her. Reception til børnelandet. Atalanta, FCK. Så ja, det er over stadion. Så ja, nu går vi over og mødes med de andre FCK-fans. Så ja, Mapai Stadion ligger derovre, og vi gik ud her til venstre, ned, så vi kom ind om på den der side, altså ikke herom, men om på den anden side, og det var kun Atalanta-fans. Og vi kan se, at vores fans er lige her bag det der hegn, så nu prøver vi lige, efter vi har gået rundt i en halv time eller sådan noget, og prøver at gå over til vores fans. Så ja, stadion er derovre, og vi skal lige her på det der, bag det der hegn, fordi der kan vi høre vores fans her og se dem, så ja. Ja, det er sgu lidt besværligt, i stedet for at vi om og så kunne vi, og så kunne vi se en vej, der gik ned til FCK-fansen, men det måtte vi heller ikke på. Men ja, vi prøver, nu prøver vi lige at se, om vi kan få lov til at komme igennem der. Så ja. Så ja, nu er vi her. Der er en anden, derovre er der billetter, men derovre, der er en anden tidmand. Det er på den anden side af hegnet. Der er der det der badeland, og så var der en rigtig sød en, der gad at lukke os ind af den der port derovre. Ellers skulle vi have gået hele vejen ud på vejen igen, og så hele vejen rundt, og så kom jeg til, men der ligger badeland, og så var der en rigtig sød, der gad åbne den der port derovre, så ja, nu er vi over ved FCK-fansen. Og der ligger en Mapai Stadion, så ja, derovre ligger en Mapai Stadion, så nu er vi over ved FCK-fansen. Så ja, nu er vi over ved FCK-fansen, og der ligger stadionet, så ja. Så kom vi skam over til FCK-fansen. Så ja. Du laver guldbasse. Selvom pølsevogn og cola og sådan noget. Så ja. Der er også nogle FCK-fans derovre. De over har billetter. Men ja. Vi har været sådan en halv time nu. Guldbasse laver guldbasse. Og der er DJ derovre, så Og ja, stresserne står derover, så ja, det er en af stadionet. Men ja, mange af FCK-fansen er kommet, og der er DJ, så det er fedt. Så ja, nu er vi her derovre og nu skal vi over have vores billetter. Så ja, det bliver fedt. Men der er lige blevet smidt et kanonslag, så ja. Men mange af FCK-fansen er kommet. Men ja, nu skal vi lige over have vores billetter. Lige herover. Der hvor de ser nu. Så ja, der skal vi over have vores billetter nu, så ja. Så YouTube, så er vi lige over for vores billet over i den der billetvogn derovre. Og så vi går tilbage her, hen til det her musik der og kiosk der og sådan noget. Så ja, men vi er lige over for vores billet, så her er den Atalanta vs. FCK. Og ja, der var lige ved at tabe der. Men ja, det er den stadion, og man kan gå der ind nu, men jeg ved ikke, om vi venter lige. Vi skal også lige have vores ting over i bussen og sådan noget. Men ja, så har vi fået vores ting. Og så ja. Jeg tror bare, jeg opdaterer, når det er, vi er inde på stadion. Eller når vi er på vejen på stadion. Hvad så YouTube, så er vi inde på stadion. Så ja. Så sammen med FCK-basen her. Så ja. Der er også lidt dernede, men der mangler stadig nogen udenfor. Men der er cirka 45 minutter til kampstart. Så ja. Men nu er vi inde på stadion, så ja. Og der mangler stadig en del udenfor. Så ja. Men nu er vi inde på stadion. Så kommer spillerne ind på banen. Okay.
Come on, FC!
rejser rundt i hele landet med drømmen om at få. YouTube, nu er kampen færdig, og vi må bare ikke gå ud, for alle Atalantas fans er ude, så må vi ikke gå ud, så ja, vi står her en dag, vi er rykket hernede i stedet for deroppe, så ja. Ja, der er en voldgrav hernede, så ja, her er banen, så er det meget sjovt, det der under hele, over hele stadion er der sådan her voldgrav, så man ikke... Så man ikke kan komme over ud på banen. Så ja, man kan ikke komme ud på banen på grund af at der er sådan her voldgrav. Det er over hele stadion, så det er egentlig meget fedt at lave. Men ja, nu venter vi bare på at komme ud. Vi har hørt noget altså. Så ja, nu venter vi bare på at komme ud. Så vi kommer ud om en cirka en halv time. Men kampen blev 0-0, så ja, det var en fed tur. Kampen blev 0-0. Så ja, så fik vi endelig lov til at gå ud af stadion efter en halv time. Så ja, man. Så er striserne bare klar på os. Så ja, vi må gå ud efter stadion. Den blev 0-0, så ja. Og der er også sådan en voldgrav. Det er der hele vejen stadion rundt, så der man ikke kan løbe ind på banen, så det er meget nice. Men ja, den blev 0-0 på udebane mod Atalanta. Så om en uge er det i parken, så det er meget godt resultat. Det er fint nok resultat for altid til på udebane. Atalantas stærkeste opstilling og sådan noget. Så ja, 0-0 i Atalanta. Fint nok resultat. Så ja, så kan vi lov til at gå ud efter en halv time. Så. Og så flækker vi Atalanta i FCK. Så. Ja, man. Vi tager dem hjem i parken. Men ja, nu skal vi ud og sidde i bus, og så skal vi til lufthavn, og så skal vi flyve, og så er vi i København klokken cirka klokken 3. Så. Så ja, nu sidder vi herude i bussen, og på vej til lufthavn, og vi får politi. Escort. Og Brøndby tabte 5-2 til Genk på udebane, så det bliver en god aften. Så jeg er nu på vej til lufthavnen.
Men ja, så har vi lufthavner derinde. Så ja, nu har vi været igennem alt det der check-in og sådan noget. Så ja, nu er vi på vej til flyet, som står herovre i baggrunden, derovre. Så ja, man fik det her, ham lederen der, der styrer os FCK-fans på den her tur. Der fik jeg bare et hasteklæde, så han er meget sød. Mikkel, ham der styrer det, han gav mig lige pludselig bare et hasteklæde. Så ja, det var meget sødt af ham. Men ja, nu skal vi op i flyet. Og så er vi i København cirka klokken 3:15. Så ja. Og vi fik også lige interviewet Victor Fischer, der kommer ud på FCK TV. Mig og min ven, vi fik interviewet Victor Fischer. Det er ude på FCK TV. Så ja, I kan gå derind og se det, hvis I vil se mig interviewe Victor Fischer. Så ja. Men nu skal vi op i flyet her. Så ja. Nu flyver vi til København. Til København. Så jeg sidder her og flyver. Jeg tager en time og 45 minutter at flyve til København. Så er det 3:15, så jeg kan vi købe på. 3:15, vi køber. Men ja, så er vi flyvet. Jeg skal også lade sidde op foran.